Bare lige en, der var tørst i dag. Har vi spist med fødder, eller hvad? Ja. Tykke dreng. Ja, så må vi se dig i hovedet. Ja. Det var ikke drengen, det var en pige. Ja. Så er det en tyk dreng, der inden spis. Han er altid sulten. Den tyk dreng i klassen. For pokker. Jeg har fået tænder.